God aften. Jeg vil gerne have lov til at begynde med, at der var en gang. Der var en gang et filmselskab, der hed Sagastudierne. Det lå i Charlottenlund, og i 1952 indspillede man filmen Rekrut 67 Petersen med Lille Broberg i hovedrollen. Jeg havde en lille rolle som hovedsagelig, vi stod jeg sidde bag på en motorcykel, som Lille Broberg kørte. Dirk Passer var også med i en lille rolle. Ikke på motorcyklen, men i filmen. Under optagelserne hørte vi, at John Olsen, som var direktør for Saga, havde sagt til sine medarbejdere, ham der den lange, ham der den lille, vil jeg gerne lave et filmpar ud af. Det lød jo lovende, men den slags kom man ikke sådan uden videre, tænkte vi. Men John Olsen gjorde. I den film, som skulle starte optagelsen, når rekrutten var færdigindspillet, fik han simpelthen presset Dirk og mig ind i det færdige manuskript til den næste film, og så var der pludselig gjort plads til os som filmpar. Filmen hedde Kongelunden. De to mandlige hovedroller havde Ib Schönberg og Henry Nielsen. Stor premiere i Sagabio, dårlig kritik, men filmen gik strålende, så der var plads til flere parfilm. En dag kom John Olsen hjem fra en rejse og fortalte, at han i Ungarn havde købt ideen til en film. Det lød jo spændende. Men én ting gjorde os betænkelig. Vi skulle springe ud for Rundetårn. Men man kan jo så meget på film. Og det blev til, det var på Rundetårn, den film, vi skal se i aften. Stor premiere i Sagabio, dårlig kritik. Men om ikke andet, oplevede jeg den store lykke komponeret hold af en vidunderlig kollega, Dirk Passer. Jeg er bange for, at jeg ikke skønnede nok på det. Vi havde jo travlt med at arbejde. Men nu var han er væk, opdagede jeg, hvad det var for et sjældent væsen, jeg havde fået lov til at lære at kende. Erling Schrøder satte os en gang i scene i Steinbecks Mus og Mænd på Avenyteateret, og han sagde altid, ham behøver jeg ikke sætte i scene, han har rørpost til vor herre. Dirk var det ømmeste og det smukkeste menneske. Publikum tror altid, at man ikke kan spille sammen med sådan et fænomen. Jo, man kunne. Hans format kunne sagtens have blæst med omkuld, hvis han havde ønsket det. Men også her viste han sit fine sind. Han gav plads til sine medspillere. Jeg er lykkelig over, at jeg har fået lov til at lære ham at kende. Og jeg kan af hele mit hjerte sige, at jeg savner ham meget.